Hej alle sammen, og endnu en gang. Velkommen i køkken. Der har været nogle opfordringer til at lave forårsruller. Og jeg må indrømme, at jeg er rimelig vild med forårsruller, hvis de altså er gode. Jeg kan huske, at vi, da jeg var lille, boede i en lejlighed på 4. sal. Og i stueetagen, der lå der en kinesisk restaurant, som lavede nogle helt fantastiske forårsruller. Store og knasende og sprøde, og med et virkelig lækkert fyld. De mindede på ingen måde om de små halvtriste dalunruller, som man kan købe på Frost. Og fordi de var så gode, så glemte man også lidt af restaurantens udluftning, røg ud i gården og lige op og ind af vores køkkenvinduer. I dag vil jeg så forsøge mig med lidt af et eksperiment. Jeg har lavet forårsruller mange gange, men det har altid været med indkøbte forårsrullesvøb. I dag vil jeg så prøve at lave svøbene selv. Jeg garanterer ikke for, at det lykkes, og jeg ved ikke, om de bliver knasende og sprøde og fantastiske. Nu må vi se. Men lad os begynde med fyldet. Det kan jo varieres i det uendelige. Men her er, hvad jeg har tænkt mig at komme i mine ruller. Jeg har noget kinakål, et par gulerødder, forårsløg, shiitakesvampe, det kunne også have været østershatte, et stykke ingefær, en rød chili, tre store fede hvidløg, tigerrejer og hakket svinekød. Og i flaskerne har jeg sojasauce, den søde soja, ketchup manis, lidt risvin, det kunne også være lidt sherry eller noget pra, og endelig lidt sød chilisauce. Og så skal vi i gang med hakkeriet, og der er altså en del hakke- og snittearbejde. Sådan er det. Først hakker vi hvidløgsfedene. Så chilien. Så river jeg ingefæren. Og så gulerødderne. Så hakker jeg svampene. Så snitter jeg forårsløgene. Og så er det kinakålens tur til at blive snittet. Og til sidst hakker jeg rejerne. Pyha, så har vi det hele klar. I en sorterpande eller wok opvarmes 2-3 spiseskefulde neutral olie. Og her i steges hvidløg, chili og ingefær i nogle minutter, mens der røres. Der skal i det hele taget røres hele vejen igennem. Så kommer jeg svinekødet på og steger det, mens jeg blander og hakker og moser, så det ender lidt som millionbøf. Så kommer jeg rejerne ved, og de steger også lidt med. Jeg kunne mærke, at det virkede sådan lidt tørt i panden, så jeg kom lidt ekstra olie ved. Og så kommer forårsløg, svampe og gulerødder. Og de steger også med i nogle minutter. Og endelig kinakålen. Og efter et par minutter, hvor der blandes, så tilsætter jeg risvin,
soja, sød soja og chilisovs. Så er det tid til at smage. Der er sgu lidt salt i. Og frisk kværnet peber. Og så skal blandingen simre, til al væsken nogenlunde er fordampet. Og så kommer jeg blandingen over i en brædepande, så den kan køle af. Og så skal vi til forårsrullesvøbene. 200 gram mel, 100 gram maizena, 2 teskefulde salt, og det røres lige sammen. Så kommer der 2 æg i, og 2 spiskefulde olie. Og så pisker man, mens der tilsættes 3 dl vand lidt ad gangen. Dejen skal være nogenlunde som en pandekagedej. Varm en ret stor tefaldpande op, og den må endelig ikke være for varm, kun lige varm nok til, at dejen kan sætte sig. Kom et par skefulde dej på, og brug en bagepensel til at fordele dejen over hele panden i et tyndt lag. Og nu er det faktisk kun et spørgsmål om få sekunder, før man løsner dejen forsigtigt med en paletkniv og løfter den over på skærebrættet. Ja, man skal have lidt asbestfingre, men det kan altså lade sig gøre. Og pandekagerne skal kun bages på den ene side. Så lægger man dem i en stabel og skærer dem til, så svøbene bliver firkantet. Så laver jeg lige lidt klister af maizena og lidt vand. Og så er vi klar til at rulle rullerne. Først lidt klister på den ene snip, og så et par skefulde fyld på den halvdel, der vender ind imod en selv. Og så ruller man lige så forsigtigt og folder siderne ind. Og ruller færdig, så klistret ligesom holder sammen på rullen. Vi tager den lige igen. Rul ind over fyldet. Fold siderne ind. Og rul færdig. Og lige pludselig ligger der faktisk nogle forårsruller, som er klar til at fritere. Og det gør jeg i meget varm olie. Jeg vender dem lige et par gange undervejs, til de er gyldne og sprøde. Og så lige over at dryppe af. Og så er de klar, og jeg serverer dem både med lidt soja og lidt sød chilisauce. Og man kunne selvfølgelig godt have lavet en salat til, men det gad jeg altså ikke i dag. Og jeg tillader mig også at spise det med fingrene. Og jeg må sige, det er altså ikke så dumt. Sprød forårsrulledej og virkelig lækkert fyld. Det er altså noget andet end de der frosne fra Dalune. Ja, det var så helt hjemmelavede forårsruller. Var det besværet ved at lave svøbene selv? Ja, bum bum bum, det ved jeg ikke, men det var sjovt at prøve. Men man kan altså sagtens bruge de færdige svøb, som man kan købe.
Men fyld, det var det hele værd. Og jeg fik lejlighed til at drømme mig tilbage til min barndoms forårsruller, og mit køkken duftede fuldkommen som udsugningen fra den kinesiske restaurant nede i stueetagen. Jeg håber, I fik lyst til at lave forårsruller, og ellers så håber jeg sørme, der ligger en god kinagrill i nærheden. Kan I have det godt til næste gang, vi ses i køkkenet. Sai tian! Det betyder farvel på kinesisk, hvis jeg altså udtaler det rigtigt.